Er I klar til Chubby Bunny Challenge? Jamen, jeg tæller så og kommenterer lidt samtidig. Har I taget den første i munden? Ja, en i munden. Okay. Fedt. Vi kan godt sige Chubby Bunny. Chubby Bunny. Yes. Så tager I 2 i munden. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Og, ja, og den tredje kommer ind, Jonas. Chubby Bunny. Og Rasmus. Chubby Bunny. Ej, hvor er I dygtige. Det Fjerde. Kom nu, gutter. Chubby Bunny. Yes. Ej, der var noget forhold. Du skal tage dem ud i kinden. Altså, jeg har set en, der kunne have sådan 16, tror jeg, det var. Men det var sådan lidt tyk amerikaner. Hvad siger du, Rasmus? Er du allerede done? Chubby Bunny. Okay, Jonas, vi ser lige, hvor mange du kan have. Hvad, det var 5, ikke også? Chubby Bunny. Videre. Chubby Bunny. Prøv lige. Rasmus, kan du?